Velkommen til foråret. Hold nu kæft. Hvor skal man starte? Hvor skal man slutte, mand? Orker man ikke? Gider man ikke? Skulle man bare flytte i lejlighed, mand? Nå. Men man kan jo starte fra en ende af. Altså arbejde sig frem. Kaninerne er væk. Og da vi heller ikke har høns med, så har vi ikke flere dyr i haven. Så der skal lige graves her, hvor der har været kaninbur. Der skal lige mose ud i driveren. Jeg tror lige, der skal ryddes lidt op her inde i værkstedet, opbevaringsrum. Jeg tror nok også lige, der skal ryddes op herinde i vores gamle øvelokale, som nu er blevet en træningscenter, opbevaringsrum. Der skal vi så også lige ryddes op her om bag ved huset, som har været opbevaringsrum. Så skal I sgu jo lige få orden på de der løbehjul, de cykler. Og det her råd. Kom af med den der, som jeg løb med ungerne i, da de var små. Den kan jeg jo ikke bruge længere. Kajakken, som jeg aldrig bruger, fordi jeg ikke har tid. Der skal lægges ny præsending på skuret der. Der skal laves højbede, graves lidt. Jeg har tænkt mig, at der skal være lidt noget nemt. Grønkål, bønner, og så lagde de højbedene. Her skal der vist også lige gøres klart til, at man kan sidde her, når det bliver sommer. Det her bed, det er fuldstændig håbløst. Den der svedehytte, som vi aldrig bruger, jeg ved sgu ikke lige, hvad der skal ske med den. Trampolin, som der heller ikke bliver brugt længere. Drengene vil hellere sidde foran en skærm end at hoppe ude i haven. Vi har ikke den store trampolin længere, den er gået i stykker. Der er hul i haven. Der er hul i hegnet. Så vi ses om et par måneder i Strands Havemagasin. Chill.